Hygge hejsa og velkommen til endnu en video. Ja, den her gang der er det så lige med iPhone her en gang, for jeg synes sgu kvaliteten er sgu ganske udmærket. Og så kan man sgu godt leve med, at billedet måske er højt. Nu tager det lige og blæser lidt åbenbart. Nå, men vi skynder os lige hen i læge. Men jeg kommer nok til nu et stykke tid og faktisk lave mere gaming, end jeg laver almindelige videoer. Fordi at jeg har jo som sagt i videoer tidligere, jeg ved ikke om du har set den. Det er nok ikke ret mange, der har set den helt. Eller har set den ret meget. Men der er fordi, jeg har jo egentlig ikke ret meget. Og hvad kan man sige, lave almindelige videoer med. Men så kan jeg jo sådan set glæde dig med for eksempel gameplays. Hvor jeg så går i gang med hyggetrucking igen. Fordi jeg har jo Scania Truck Driving Simulator, the game. Og jeg har jo Euro Truck Simulator 2, har jeg jo. Men det er fordi, at jeg får snart et nyt grafikkort hjem, som jeg også skal have pakket ud og have klasket i computeren, og så skal jeg ellers have lavet nogle gameplays med bedre grafik, end det, jeg kan præstere lige nu. Så du skal jo nok forvente, at der lige kommer noget mere gaming på kanalen i forhold til, hvad det gør nu. Så hvis du i forvejen ikke rigtig er så meget for gaming, så må du lige have tålmodighed ind til, at jeg sådan rigtig har noget, jeg kan lave en almindelig video med. Så, men jeg vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med. Og på gensyn i næste video. Hej.